Hvem er du? Det har været en stor udfordring, og har taget mange timer at finde frem til. I første omgang selvfølgelig med udgangspunkt i nogle samtaler mellem især mig og Mikkel, instruktøren, men også Erik, fotograf, om det rum. Jamen, altså, jeg synes, BURET har været et fantastisk sæt. Altså, det har været ekstremt svært at arbejde i, men også ekstremt givende at arbejde i. Altså, fordi, som Erik og mig snakker om, hvad vil du helst stå og filme i BURET eller en lejlighed på Nørrebro? Ikke? BURET hver dag, ikke? Det er en ståltank, og det er tilfældet en ståltank, som ligger ned. Vi var på et tidspunkt ude i den store op og var lidt større også, men endte med noget, som et stykke hen ad vejen ligger op og ned af de tryktanke, som befinder sig i det her land her. Blandt andet den, der står på Holmen ude på dykkerskolen derude. Det er en kæmpe gave. En kæmpe gave at få lov til at arbejde i nogle sets, nogle steder, som ligesom er inspirerende, som man kan få lov til at dramatisere på. Ikke? Altså, specielt når man kommer fra et land, som har en lang tradition for køkkenbordsrealisme. Ikke? Der er noget lejende i det. Der er også noget lille dreng, der får lov til at sige, åh, hvor ser det vildt ud. Hvor er det fedt, mand. Åh, way. Som er fed for spillerne, som er fed for mig, som er fed for holdet, fordi man føler sig, okay, hey, hvis vi virkelig gør os umage her, så kan man muligvis lave noget, som faktisk er rigtig fedt, og som er en lille smule anderledes. Vi har også, hvad kan man sige, givet en struktur udvendigt, for den sags skyld også indvendigt, som ikke hører nogen steder hjemme, men som hjælper os til at lave nogle lidt mere spændende billeder, end vi måske ellers ligesom ville have kunne lave. For mig var det kunne måske lyde masochistisk at have lyst til at gå ind i det mørke og gå ind i den figur og gå igennem det, hun skal gå igennem. Det skal jeg jo ikke rigtigt, heldigvis. Jeg skal forestille mig en masse ting. Det er en god idé. Det er en god idé. Så har vi jo så prøvet i vores afdeling at arbejde med at give overfladerne et eller andet liv, som gør, at kameraet og øjet dermed ikke forhåbentlig ikke begynder at kede sig for meget og for hurtigt. Og det er klart, hvis man kigger et vægelement som denne her, som jo er det endestykke, der skal sidde på indertanken, og som vi selvfølgelig har lavet demonteret bare, så vi kan komme til med vores kamera. Er jo forsøg på at arbejde. Jeg tror, det faktisk har anvendt, altså arbejdet meget med struktur, og jeg tror faktisk, vi det ikke er løgn, og jeg tror også, man kan lugte det. Brugt kaffe som et måde til at give den rusty feeling, som vi synes var interessant i vores fortælling. Crazy med det der. Det flipper jeg mig rimelig meget over. Det er noget af en kulisse. Ja. Nu står vi på en lille scene på Zentropa, hvor vi bygger det rum, som tryktanken, trykkammeret befinder sig i. Det vil sige et hemmeligt ende af den lade, som er blevet filmet på location. Og det er så oppe for det tårn, at Karl så også kommer ud, når han ligesom bryder igennem. Det der lille hul der over i hjørnet der, ikke? Nej, indenfor. Ja. Ind i rummet. Ja. Det er der, du kommer ud. Altså, vi skyder det der, hvor du går på taget dernede i Tyskland, ikke? Ja. Og så kommer du ind sådan en stor væg, så er der sådan en skak dernede, hvor vi bygger en væg dernede, som du kan kravle ind igennem. Og så kommer du ud igennem der, i det hul dernede. Bum. Oh, ja. Og så har han så ligesom sit kammer deroppe, ikke? Jeg kunne forestille mig, at det kunne være svært som skuespiller at arbejde med, fordi der er ikke nogen store foræringer i det, andet end, kan man sige, rummets form. Og så de ganske, ganske få rekvisitter, der er til stede. I det her tilfælde en madras og en madspand og en toiletspand. Så meget fortælling ligger selvfølgelig i hendes spil. Sonjas måde ligesom siger, at vise livet i buret på. Ikke? Som sådan filmisk var enormt inspirerende og enormt interessant at arbejde i, fordi det var stadig, vi aldrig havde filmet før film inden i en tryktang. Men som gav nogle fede muligheder og nogle udfordringer. Det var ikke sådan, at når jeg så kom ind i det bur, så kom det hele bare, fordi det var så uhyggeligt. Fordi det var jo en kulisse, og det var jo et kæmpe filmhold rundt om mig, og masser af mennesker, og faktisk ret stressende. Så illusionen er jo virkelig noget, jeg skal bygge op indefra, for at komme i stemning. Der var rigtig meget, man skal ligesom lade, som om ikke er der. Men det er jo også det, noget af det sjove ved at lave det her. Det tror jeg, hun gør. For jeg føler, at der er noget, der holder fast. Jeg var nervøs for det, da vi gik ind i buret. Jeg var nervøs for, om vi kunne løse det. Og det tror jeg også, Mikkel var, men han er heldigvis så... Han styrer skibet med en utrolig sikker hånd.